Yes, vi har vores danske månedsløn, som vi vil regne ud i dollars. Her tager vi celle B2, og lad os antage, at dollarskursen ligger på 6, så dividerer vi så med 6. Derefter får vi svaret, og i stedet for at regne alle celler ud, så skriver vi bare celle C2 ned til celle C7, og så har den regnet det hele ud for os. Men lad os så tage den korrekte dollarkurs, som vi ændrer til 6,98. Den vil så kunne ændre celle C2, og i stedet for at regne de resterende ud, skriver vi igen bare celle C2 ned, så den ændrer de resterende. Nu skal vi fælde omsætningen i alt. Og så i stedet for at sidde og skrive, lad os sige, B2 plus C2 osv. osv. Så siger vi bare sum, parentes, fra januar og så det, til den måned vi vil have til, og så slut parentes. Så giver det så de 176.000. Det er middeltal af det her, så skriver vi middel, start parentes, starter vi på start og slutmåned, og så slut parentes. Og det vil jo så give 29.384 kroner i gennemsnit. Yes, nu vil vi så vise, hvordan det er, at man bare kan lave en automatisk udfyldning på eksempelvis måneder. Så man ikke skal sidde og skrive alle 12 måneder, men i stedet for bare kan trække den, ligesom i absolut og relativ cellereference. Her udfylder den blandt andet alle månederne med alle bogstaver. Den kan også gøre det med forkortelserne. Kan jeg lige vise. Sådan der. Smart. Yes, vi har valgt, at vi vil lave et søjlediagram over vores pauser. Og det man egentlig gør, det er, at man klikker på en af sine data, så går den selv automatisk ind og samler alle dataerne. Og derved kan du så gå ind og vælge det diagram, som passer dig bedst. Vi har valgt at tage søjlediagram. Og herinde kan vi så se, der så diagram til, som egentlig ikke passer så godt til det, vi har lavet. Det vælger jeg at kalde pause, eller pauser. Bagefter så kan vi så gå ind og ændre vores akseindstillinger hernede. Men det er der så ikke behov for, da det viser egentlig, hvad det er, der skal vises. Hej. En kolonnebredde laves ved, at du i kolonnen A1 skriver en tekst. Som I kan se, kan hele teksten ikke stå i kolonnen A, så I trækker i sammenslutningen mellem A og B, så hele teksten kan stå der. En farvelægning laves ved, at I markerer kolonnen, trykker på malerspanden og vælger den ønskede farve, f.eks. blå. I navngiver jeres side ved at trykke ned i venstre hjørne på ark 1, højreklik, omdøb og indtaster, hvad I vil have jeres side til at hedde, f.eks. side 1. Kæde af Excel. Vi har lavet nogle lønudgifter for januar måned ved, at vi nede i venstre hjørne har navngivet vores ark 1 til januar. I februar har vi brugt samme metode. Og i ark 3, hvor vi har skrevet løn i alt, vil vi beregne vores samlede lønudgifter for januar og februar måned. Du omdøber din ark ved at trykke højreklik og trykker omdøb. Hvad har du sagt? Hvad har jeg sagt? Kopier det her arker her. Sådan der. Og trykker simpelthen Ctrl C. Sådan der. Så er det kopieret. Og så vil jeg gerne indsætte det igen. Og der trykker jeg simpelthen Ctrl V. Så er det inde. Så kunne jeg godt tænke mig at slette det igen. Så trykker jeg Delete.
Sådan. Så kunne jeg godt tænke mig at gemme det her. Og der trykker jeg simpelthen Ctrl S. Og så kan jeg simpelthen gemme det, som jeg har lyst til. Så kunne jeg godt lige tænke mig at fortryde det, jeg har gjort. Og så trykker jeg Ctrl Z. Så kommer det tilbage igen. Så kunne jeg godt tænke mig at annullere min fortrydelse. Så trykker jeg Ctrl Y. Så er den der væk igen. Så kunne jeg godt lige tænke mig at klippe i sagerne. Og der trykker jeg simpelthen på det her ark igen. Og så trykker jeg Ctrl X. Og så kan jeg klippe i det, som jeg vil. Så kunne jeg godt tænke mig at markere det her ark med fed. Og der trykker jeg simpelthen Ctrl B. Så er den fed. Så vil jeg gerne lige udskrive det her lille dokument. Og så trykker jeg Ctrl P. Og så kommer den frem. Og så kan jeg simpelthen udskrive, som jeg vil. Så er du færdig. Og så vil jeg gerne sige tak for i dag. Og hej hej.